På banen er det nu start nummer 8, Majbæk Nielsen og Arantas. Start nummer 9, Lone Krogmann skal holde sig klar. Jeg kan se, det var Bjørn, det bliver sådan. Jeg burde jo kunne mærke, jo. Han vil starte om lidt. Nå, okay. Arantas er en valak efter Arkansas med Raimund til morfar. Den ejede Majbæk Nielsen og opdrettet i Holland. Majbæk Nielsen og Arantas havde en bom på banen, hvilket gør, at vi skal trække 0,5 fra. Karakteren blev 8,0, og det samlede resultat er 7,5.